Ja, men jeg har fået til opgave, at jeg skal optage en video med Screencast-O-Matic, hvor jeg skal forklare figur 11,2, det økonomiske kredsløb. Derudover så har jeg fået til opgave at forklare, hvad der sker i det økonomiske kredsløb, hvis A. Regeringen vælger at sætte skatten på arbejde ned, B. Regeringen vælger at sætte skatten på arbejde op, og C. Udlandet efterspørger flere danske varer, således at eksporten fra Danmark til udlandet stiger. Ja, lad os komme i gang. Som det her vi ser her, det er det økonomiske kredsløb. Det økonomiske kredsløb det består selvfølgelig af den offentlige sektor, finansielle sektor, virksomhederne, husholdningerne, og så er udlandet blevet sat på her. Ja, lad os forklare lidt om henholdsvis de forskellige kategorier. Den offentlige sektor, det er staten. Staten, den kræver skatter og afgifter fra husholdningerne, og den lægger en opsparing ind til den finansielle sektor, som den også låner penge af. Derudover så sælger de subsidier og varekøb til virksomheder, og de laver indkomstoverførsler og løn til husholdningerne. Ja. Den finansielle sektor, det er finansielle markeder, såsom Nationalbanken. Nationalbanken låner penge ud til virksomheder, til den offentlige sektor og til husholdningerne, og i retur så får de altså opsparinger for både den offentlige sektor, husholdningerne og virksomheder, hvilket er deres indtægter. Yes. Virksomheder, det er sådan noget som Fakta, det er markedet, det er de butikker vi handler i, det er det hele. Her der er husholdningerne, altså menneskerne og os, vi er ansat i virksomhederne. Vi har et privat forbrug, som blandt andet går, som vi får fra lønnen fra virksomhederne. Privatforbruget det går til indkøb, og det går til nyt tøj, ny telefon, og hvad man nu ellers skulle finde på at købe. Ja. Virksomhederne de tjener penge fra eksporten fra udlandet, men derimod så importerer de også råvarer fra udlandet og maskiner fra udlandet. Ja. Husholdningernes privatforbrug, som de får fra lønnen af virksomhederne, det går blandt andet til udlandet af import af forbrugsvarer, såsom hvis man nu har købt noget over nettet i USA for eksempel, så går importen til udlandet der. Og pengene fra lønnen, de går til privatforbruget, som jeg også sagde før, og det går til den offentlige sektor. Altså skatter og afgifter og bøder og hvad man nu har. Men husholdningerne, hvis de ikke har penge nok, så tager de lån fra den finansielle sektor, for at kunne betale nogle af de her skatter og afgifter, og for at de måske kunne få det lidt rarere ved noget import af forbrugsvarer fra udlandet. Den offentlige sektor, som jeg også sagde tidligere, laver indkomstoverførsler og løn til husholdningerne. Det kunne blandt andet være sådan noget som SU, som støtter de danske studerende. Ja. Vi ser jo, at hele systemet hænger sammen med lån fra den finansielle sektor, og husholdningerne arbejder i virksomhederne giver løn, skatten eller den offentlige sektor kræver skatter og afgifter fra husholdninger, men de får jo derimod også en masse ydelser, såsom gratis lægeforsikring og alt muligt andet, som vores skatter går til. De går også til arkitektur og til diverse ting, som man nu støtter ved hjælp af skat og afgifter. Ja, det hænger jo egentlig alt sammen godt sammen. Så jeg synes egentlig bare, at jeg skulle gå videre til spørgsmålene. I spørgsmål A, hvis det er, at man sætter skatten op eller ned, tror jeg det var. Hvis man sætter skatten på arbejde ned, hvad vil det så ske? Det der vil ske, det er, at man selvfølgelig hurtigt kunne tænke, at der måske ville komme flere i arbejde, fordi de skulle betale mindre til den offentlige sektor. Men hvis der kommer flere i arbejde, så betyder det også, at virksomhederne de skal betale flere mennesker løn,
hvilket måske vil resultere i, at nogle virksomheder vil lukke, fordi de ikke har nok penge til al den arbejdskraft, de har. Det vil så også betyde, at at hvis man betaler for eksempel mere i skat, så vil der være visse nydelser, som man måske ikke længere vil kunne få fra den offentlige sektor. Altså alt det her med arkitekturen og gratis lægehjælp, det vil måske blive skåret ned på, hvis det er, at vi betaler mindre skat. Ja. Derimod, hvis det er, at vi betaler højere skat, så det kan jeg forestille mig, at der var mange, der ville brokse over, da Danmark allerede har relativt høj skat. Men hvis skatten hæves, så resulterer det faktisk i, at virksomheder kan tage prisen fra nogle af de udgiftsvarer, fra nogle af udgiften, som de blandt andet importerer fra udlandet, for eksempel udgiften på sukker og fedt, eller afgifter hedder det, ikke udgifter, afgifter på sukker og fedt, den vil blive mindre, da vi betaler mere i skat. Ja, og sådan det jo. Og så C. Udlandet efterspørger flere danske varer, således eksporten fra Danmark til udlandet stiger. Hvis eksporten til Danmark den stiger, så betyder det, at udlandet køber flere råvarer og maskiner fra Danmark. Det vil betyde, at virksomhederne de kommer til at tjene flere penge, men de vil måske også få en større opsparing til den finansielle sektor, så de tager ikke så mange lån, og så de lån de bliver betalt tilbage med afgifter. Så det betyder, at den finansielle sektor, altså Nationalbanken, vil tjene færre penge, hvilket kunne ske, og men det vil også betyde, at husholdningerne de måske vil få mere løn for god arbejdsindsats, og med at det går godt for virksomhederne, hvilket også resulterer i, at den finansielle sektor måske vil modtage færre efterspørgsel om lånene, da husholdningerne faktisk ikke har brug for lånene længere. Og så vil det igen resultere i, at den finansielle sektor vil miste penge. Ja. Yes. Men hvis man for eksempel derimod hævede, eller der kom mere import fra udlandet, så vil det betyde, at husholdningernes privatforbrug vil eventuelt dykke, og det betyder, at der ikke er lige så mange penge til skatter og afgifter, eller til ens privatforbrug. Det kan også betyde, at virksomhederne de kommer til at sælge mindre, hvis det er, at der kommer flere import af råvarer til husholdningerne fra udlandet, hvilket så resulterer i, at den finansielle sektor låner flere penge ud til virksomhederne, for at de kan overleve. Så ja, det hele hænger jo meget godt sammen, som det kan ses og høres forhåbentlig. Så det var det, jeg faktisk havde at fortælle om.